Han er en skøn kat. En tyk kat. Jeg elsker ham. Katten er tilbage. Har du savnet ham? Han har måske også savnet dig. Især hvis du er en, som har givet ham mad. Det er vejen til hans hjerte. Giv mig mad, siger han. Han bruger ikke ord, men vi forstår ham. Han er en uartig kat. Han laver ballade. Og ja, han er også tyk. Hvis han tabte et kilo, ville det ikke gøre noget. Men han taber sig ikke. Det kommer aldrig til at ske. Det kan jeg godt love dig. Fordi han elsker mad. Og han elsker at være tyk. Han er skabt til at være tyk. Og han hygger sig. Han har verdens bedste liv. Det bedste liv for en kat. De andre katte er misundelige på ham. Det er ikke fair. Han har det bedste liv. Det er ikke nemt at være kat. Men han har det godt. Så godt. Tænk at kunne sove 20 timer i døgnet. Ikke? Det er et hvert pattedyrs drøm. Ikke? Det er drømmen, og han udlever den. Gad vide, om han også drømmer. Tænk at have det så godt. Og vide, at mange små dyr er bange for en. Det er slet ikke så ringe at være kat. Og det ved han godt. Kiss, kiss, kiss.